It's gonna be up a mirror. Nå, skulle vi aldrig komme i gang, eller hvad? Hey, velkommen til min video. Altså, jeg føler, jeg siger hver gang efterhånden i min video, at det var en pissegod dag. Men jeg har lige fået et nyt job. Woo! Som er møghamrende mega spændende. Og jeg var helt oppe at køre, specielt fordi at jeg vidste bare, at jeg ikke ville få det. Altså, jeg havde så dårlig en mavefornemmelse, og så fik jeg det alligevel. Det er ikke det, det skal handle om. Jeg skal nok snakke mere om det en anden gang. Wow, jeg er en af de der irriterende YouTubers, der er sådan... Jeg har en spændende nyhed, jeg må bare ikke vide, hvad det er. Sorry! Men jeg har fundet flere billeder frem. Det er jo ikke noget nyt efterhånden. Men det er fordi, det er så sjovt, og det virker til at godt klippe. Den her gang, så skal vi kigge på sådan nogle billeder, der hedder... When you see it. Altså sådan, når du ser det. Så det er sådan, man får et billede, og så er der et eller andet gemt på det her billede, som sådan... er overraskende, som ikke burde være der, eller noget, det ved jeg faktisk ikke helt. Så vi prøver bare at kigge på dem sammen. Og så må jeg selvfølgelig sindssygt gerne lige skrive en kommentar, hvad I synes om de her billeder, om I så det med det samme, om I synes, det var umuligt at se et eller andet. Og selvfølgelig subscribe, like og følg mig på Instagram. Ja, så. Den første her ser vi et sort-hvidt billede, det ligner et fra sådan 30'erne. Jeg ved ikke, om man havde kamera i 30'erne. Men det er egentlig bare en gang, og... altså, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal finde ud af, hvad det egentlig er, jeg skal finde på billedet. Okay, wow, jeg fandt det. Kan I se det? Gerne det? Okay, det er mega, mega nasty, når man først får øje på det. Det er bare sådan to øjne, der stiger ud fra døren. Det er klamt. Det er sådan noget, man altid frygter, hvis man går ud på gangen om aftenen i sit hjem. Så man bare sådan, bare der ikke er nogen, bare der ikke er nogen, bare der ikke er nogen. Okay, klamt nok. Okay, jeg aner virkelig ikke, hvad det her er for nogle billeder. Jeg har jo ikke set dem, inden jeg filmer den her video. Jeg ved ikke helt, hvad jeg havde forventet, men nu får vi billeder af en stue. Ej, nej, okay, jeg fik ægte et chok der. Fy for helvede. Ej, okay, den her, den er sådan ægte klam. Jeg er glad for, at jeg skal sove hjemme med Sofia Brown i aften sammen med hende, så jeg ikke skal sove alene. Det her er sådan noget, der giver mareridt. Det er det så svært i tilfældet nu, hvor jeg sidder og redigerer den. Det er aften, og jeg er helt alene. Fedt! Prøv lige at tjekke under den der pude til højre. Kan I se, hvad der er der? Et ansigt. Fuck, det var klamt. Jeg fik det sådan ægte ulækkert. Ad. Nej. Det her, det bliver bare sådan en uhyggelig video i stedet for. Kan I sove i aften, venner? Åh nej. Jeg ved bare, det her det er sådan noget hyggeligt noget igen. Det er en pige, der sidder på en bænk i en park midt om aftenen og poserer til et billede. Hvem gør det i en park alene om aftenen? Den tog jeg hurtigt. Hun var jo selvfølgelig ikke alene. Kan I se manden i baggrunden, der står ved siden af den her? Den her fik jeg heldigvis ikke lige så stort et chok over, men stadigvæk klart, han står bare der. Jeg synes, der er ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg er virkelig oppe at køre i dag, men det er fordi, jeg har fået et nyt job. Så giver det bare ingen mening at sidde og kigge på sådan nogle hyggelige billeder. Men sådan er det. Pige, der tager et billede. Okay. Hun er heller ikke den eneste i rummet. Kan I se det? Ja, det er nede i hjørnet. Der er noget andet, der spejler sig i det her spejl end hendes ansigt. Det burde faktisk være hendes ryg, ikke? Ej, hvor er det nasty. Jeg ved faktisk ikke, om de her billeder de er ægte, eller om det er noget, der bare sådan er redigeret i en efterfølgende. Og jeg opdager lige, at den hjemmeside, jeg er inde på, den hedder Graveyard Shift. Okay, jeg kan godt mærke, at det her det bliver en uhyggelig edition af Når du ser det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde videoen endnu. Ej, hvor er det fucking nasty, det her. Hvad er det, jeg laver? Før jeg nåede til hele billedet, så ser jeg bare den der person, der ligger hen over billedet. Ad, hvor er det nasty. Jeg beklager virkelig, hvis I ser den her video om aftenen, fordi det er jo... altså sådan, jeg synes ægte, det er skræmmende. Men note til jer selv, hvis I tager et selfie. Husk lige at tjekke baggrunden. En mand i et hul. Hvad er det, vi ser? Lad os skynde os at kigge. Det er... jeg tør ikke at kigge. Jeg ved bare lige om lidt, så kommer der sådan noget fucking klamt op der. Det ved jeg ikke, om han er ved at falde ned i hullet, eller om han er på vej op af hullet. Ej, okay. Nej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg griner, fordi jeg synes, det er klamt. Det minder mig om den der film, der hedder It. You can be my it, girl. Dude, what the fuck? Kan I se, hvad det er, der er under ham nede i det her hul? Kan I det? Det er en klovn. Heldigvis så har jeg ikke sådan en klovnefobi. Altså jo, hvis det er uhyggelig klovn, så er jeg sådan, nej tak. Jeg bare går ud. Jeg behøver ikke være med her. Men hvis det er bare sådan en irriterende klovn, som der kommer ind, når man er på sygehuset, dem har jeg ikke noget imod. Bortset fra, da jeg som 18-årig stadig var på børneafdelingen, og der så kommer en klovn ind. Og jeg er sådan, hej, i dag skal vi lave banan. Nej, ikke banan. Ballonier. Og jeg var sådan, ej, det er virkelig sødt af dig, men du irriterer mig mere, end du gør mig glad. Sådan havde du måske været 7-8 år forinden. Pissefedt med ballondyr. Som 18-årig, så var jeg bare sådan lidt...
brug din tid på en anden. Kan jeg det? Okay, jeg er kommet ud på et vildspor. I hvert fald så er han ledsaget af en klovn i det her hul. Ellers tak, nej tak. Tror bare, vi går videre. Og endnu en gang en, der tager et selfie. Hvad der er galt med hende? Hun står der rigtig badass ud, og jeg... Jeg tænkte det nok. Op over døren. Yes. Der er lige en, der gør sådan her. Hvis jeg er det døren. Forestiller mig det i hvert fald. Men den her, den var ikke lige så uhyggelig. Jeg kunne knap nok se det. Jeg lagde først mærke til den der tape-rulle, eller fanden der, der hænger hen over døren. Hvem har en tape-rulle på døren? Og der står det dæmonøjne. Jeg kan faktisk ikke rigtig se det herfra. Okay, det er ret klamt, når man kommer tæt på. No thanks. En gruppe piger, der står 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Åh, for helvede! Ej, nej. Fuck, jeg er glad for at begynde at tælle dem. Så står der bare en mørk fyr om bagved. Sådan, wow, mit ansigt var grimt der. Jeg kan godt forstå, hvorfor man kalder den her challenge when you see it, når du ser det. Fordi sådan, når man først får øje på det, så kan man bare ikke lade være med at få sin øjne, altså sådan, tage sin øjne væk fra det. Nu ser jeg ham der hele tiden, der har sådan mega creepy ansigt, der står om bag alle de her søde piger, som ligner nogen fra nullerne. Så ikke det er et særligt nyt billede i hvert fald. Åh nej. Jeg har ikke kigget ordentligt på billedet endnu. Men allerede ved, at man kan se, at det er en legeplads med masser af tåge, så ved man bare, at det ikke bliver rart. Godt, så hvad er det, vi skal se her? Gynger. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg kigger efter. Jeg kan komme til gynge. Måske det ligner, der foregår et eller andet på den ene gynge. Men det kan godt være, at mig er blind. Jeg kan ikke rigtig se, hvad det er, der er på gyngen. Skulle det være en spøgelse eller sådan noget? Okay, i teksten så står der, at der står et lille børnespøgelse. Hvis jeg sådan kigger virkelig hårdt og virkelig sætter min fantasi i gang, så kan jeg måske også godt se, at der står et lille spøgelse, men altså, så kæmper jeg også virkelig hårdt. Men jeg må sige, at de er gode med teksten. Du vil opdage et lille spøgelsesbarn ved den anden pæl, der er klar til at hjemsøge livet af små børn. Bro. La. Fuck, jeg har placeret mig selv strategisk godt. Jeg har nemlig ikke behov på, og mine patter, de går mig lige ned under her, så I ikke kan se det, at de hænger, de patter, der ikke er. Ja, okay. Man ved jo bare, det bliver klamt, når der står et forladt og hjemsøgt spisestue. En forladt, selvfølgelig ikke et. Altså, og jeg kommer lige til at læse teksten, der står et eller andet med, der er en person. Hvilken person? Lad os se, hvad det er. Hvor er der en person hen? Jeg kan overhovedet ikke se nogen person. Er det mig, der er blevet blind i dag? Jeg kan ikke se en skid. Jeg føler, jeg er nødt til at have den helt oppe i hovedet. Hvor er det, der er en person hen? Ja, det kan jeg fandme ikke se. Jeg spyttede. Hvad står der? En person, der... Nå! Okay. Okay, ad, hvor er det ulækkert, når man først får øje på det, så man så... Don't get too close, honey. Der står et menneske spøgelse lignende noget og... Lige kigger rundt om hjørnet. Det er da helt klart. Rihanna og Katy Perry. Så føler man det her lidt ægte billede, når det sådan er taget af en eller anden. Pressefotograf, er det det, der hedder? Hvad er det, man skal se ved? Åh, hvad fanden? Ej, det der, det kan kraftedeme ikke være ægte. Nej, det må ikke være ægte. Der ligger sgu da ikke en menneske under Katy Perry og Rihanna stol ind til et eller andet arrangement. Ej, det ligner også lidt, at sådan hovedet er firkantet, så det kan kun være redigeret ind. Ellers er det fandme ulækkert. Prøv lige at overveje det, man sidder med røven på et sæde, og så lige nedenunder, så er der bare en, der ligger. Mærkeligt. Weird. Et gruppebillede af folk spiller keyboard. Okay, jeg føler, at vi skal i gang med at tælle nogle personer igen, og så kan det være, at vi opdager det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26. 26. Jeg kan ikke lige se, hvad der er galt. Hvad fanden er det, jeg skal se? Jeg kan se en masse mænd, der ser super glade ud, fordi de står med deres. Okay, hvad står der her? Bemærk... Hvad? Ej! Jeg troede, det var en person, jeg ledte efter. Hvad helvede er det her? Bliver det her til en masse skyderi, eller hvad fanden foregår der? Prøv lige at tjekke ham fyren, der ligger foran. Han sidder med en fucking pistol. Nej, det... Og så når det der billede, det er blevet taget, så... Ej, det her, det synes jeg bare er uhyggeligt. Det synes ikke engang, det her billede er rart. Familiebillede i sofaen. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ej, ad, den her, den er klar. Ej, den er pisse ulækker. Fordi det ser så ægte ud. Ligger der virkelig et menneske der? Ej, det her, det er sådan et billede, jeg ikke kan få mig selv til at kigge på. Der ligger et fucking menneske under hende her kvinden. Nej, jeg vil ikke kigge. Jeg vil ikke. I don't want to. No. Jeg havde egentlig besluttet mig for, at jeg ikke ville tage med flere billeder. Nu blev det pludselig perverst og ikke kun uhyggeligt. Jeg tænkte bare lige sådan, Toy Story. Det er fordi, det var et helt andet billede, så jeg sådan, jeg skal lige se, hvad der foregår her. Kan I se, hvordan der er skygge, den forestiller? Ja,
også mig, så forkert i en børnefilm. Det var simpelthen alle de billeder, jeg havde at se på i dag. Det blev sådan en lille anderledes video, end jeg egentlig lige havde regnet med. Bare fordi jeg vidste ikke helt, hvad det var. Jeg var bare sådan, when you see it, hvad er det for noget? Det skal vi da prøve. Men jeg håber sindssygt meget, at I kunne lide den. Hvis I kunne, må I selvfølgelig vildt gerne give den et like, subscribe til min kanal. Og så må jeg sindssygt gerne gå ind og følge mig på Instagram. Det kunne være mega cool. Hvad var det her? Åh, grimt. Og ja, ellers så ses vi bare i min næste video. Hej.